sådan noget vælger I? Hvorfor vælger du sådan med altså, så kanon store bryster? Alle kan da lige store bryster. Nå, men du bemærkelsesværdigt store bryster. Hvorfor gør du det? Jeg vil bare gerne have noget for pengene. Du Batman! Så jeg lige før! Batman, fra Batman for helvede! Det er da Batman! Hold op! Så du er sgu så! Du er lige for vejen, du er en Batman! Helt ærligt. Jeg er faktisk ikke så vild med Batman. Hvem var det, der sad og hævede de patter? Hvem sad og hævede patterne? Ikke over Frank og Batman!